står her med Jesper Kropsprog Bergstrøm. Og vi skal ikke lave tre gode ting, fordi Jesper kan jo noget med kropsprog, så jeg vil i stedet for høre tre rigtig gode typer kropsprog. Hvad kunne det være? Altså en af tingene, det er jo blandt andet det, som alle mennesker ved, men ikke så mange gør, det er at smile. Altså vi ved, at påvirker andre mennesker positivt med smiler, fordi vi har jo spejlneuroner i hjernen, der gør, når man smiler, så bliver man påvirket positivt og bliver glad. Og smilet, det er, når vi både smiler med munden og med øjnene på en gang, sådan når her. Når vi er ægte glade. Og så den anden ting, det er sådan noget med at sørge for at rette sig op, og når man retter sig op, så ved man faktisk, at man udskiller store mængder af testosteron, det man kalder en power pose, der gør, at man får mere selvtillid, og man bliver modig, og man bare bliver generelt i bedre humør. Hvordan ser den ud, sådan en power pose? Den ser ud, hvor man står sådan her med hænderne i siden, sådan her. Man står sådan her? Sådan her. Eller man står med hænderne ud til siden, sådan her. Det gør, at man ikke bare står, som om man er selvsikker, men bliver det man også. Man bliver det faktisk også, for det påvirker vores biokemi. Og den sidste ting, det er at sørge for at lære at lytte og være nærværende og lytte aktivt. Og de fleste mennesker, de lytter jo sådan, hvor de måske står og tænker på nogle andre ting, og ikke er helt sådan nærværende. Men det der med at... Så det gør en forskel, om jeg står sådan her og lytter til dig? Ja. Eller det, man, det kalder man socialt kviksand, når folk virker som om de er ligeglade. Men bare det der med at stå og kigge folk i øjnene og lytte og nikke. Man ved, at kvinder nikker i små byer tre stykker ad gangen, og hvis man gør det, kan man faktisk få folk til at tale rigtig meget. Så stå og kigge folk i øjnene, være nærværende, og så nikke anerkendende. Så det var tre gode typer kropssprog. Den ene, det var smilet, hvor du smitter andre og dig selv med dit smil. Ja. Og den anden, det var en powerpose, hvor du står sådan her, har styr på det. Ja. Så smitter du også dig selv med selvtillid. Ja. Og lyt sidste, opmærksomt. Og vær opmærksom. Når du og lytter til folk, så vær nærværende, også med dit kropssprog. Lige præcis, ja. Tak for det, Jesper. Sådan der. Selv tak, Michael. Og vi ses. Ses.